kan vi jo se, at politiet er nået frem, og ambulancen er nået frem til stedet. Og den type røg er jo ildevarslerne, som holder sig op i luften over København. Ja. Vi må jo sige her i nyhederne, at folk skal holde sig inden døre, og lade være med at tage en dyb indånding, fordi så kommer det til at se meget, meget depresivt. Politiet mødte talstærkt op, og ambulancen er på vej. Vi ved ikke, hvor mange der er døde nu, eller hvor mange der er blevet tosset i hovedet, men det finder vi nok ud af i løbet af dagen, ikke? Der var jo en ældre dame, der rendte rundt på vejen og råbte, jeg kan se røg, jeg kan se røg, faktisk tror, hun var tosset af sit køkken, men det viser jo, at han skal række. Jeg må sige, den måge der, den måge, der symboliserer deroppe, den har jo taget skade af røgen. Det er jo ikke kun menneskerne, der går ud over, det er også dyrene. Vi må nok regne med, at der er en del måger, der falder ned i nærheden. Og jeg vil sige til folk, at lad være med at samle mågen op, den ikke spise af. Så kan de gå forbi Føtex og købe et stykke mad. Tag ikke den døde måge op og tag det hjem. Det er ikke helt til. Det er følge branden. Du kan se derovre om vælter op, ikke? Det er sikkert i deres køkken. De har forsøgt at lave en eller anden tyrkisk bulagaga-mad, men det har ikke lykkes. Der har været gået i komfuret. Kokken er forbrændt, kokken er død, kokken er ikke mere. Måske er han blevet invalid på jobbet i Føtex. Og du kan sige, der står allerede nogen der, og de ved ikke rigtig, hvad der skal gøre, fordi det var det eneste toilet, de kunne komme på. De kunne ikke komme derover, og manden har en krise, han har holdt sig hele dagen, nu kan han ikke komme på toilet.